Nu er Mikkel lige op og købe noget meget usundt til mig. Og selvfølgelig vidste han selv ikke, for det er ham, der er den usunde. Og han er lidt grim. Som altid han står og tænker meget over, hvad han skal købe. Meget spændende valg. Så stinger han lige en gang på klokken. Og klør sig og retter på trøjen. Så kommer han tilbage, fordi han mangler 50 øre. Pause. Ja, jeg har her. Ja, jeg har også. Ja. Nå, nu har han fundet den der halve. Ja. Så damen kan få sine penge. Og det skal hun jo have. Det går jo ikke, at den snyder hende på den måde der. Det går jo ikke. Nu kommer han så tilbage igen. Alt sit usunde, som jeg selvfølgelig ikke kan vise noget af. Sådan. Og nu kan han så være usund. Helt alene. Ja, det er dit, ikke? Og det er dit. Nej, det og det er også faktisk ikke. dit, ikke? Nej, han lyver. Ja. Kan du ikke farvel til kameraet? Hej.